når du har fundet den grund, du gerne vil placere dit hus på, så skal du have tænkt over, hvordan huset kan ligge på grunden, hvordan indkørselsforholdene er, hvor terrasserne skal være, og hvordan solindfaldet bliver i huset. Og først skal du selvfølgelig have fundet dit sted, hvor du gerne vil bo, og der tænker mange mennesker på, hvor deres arbejde ligger, hvor der ligger skoler, og hvordan motorvejen er, om det ligger naturskønt, om der er udsigt osv. Det betyder også ret meget, om man vælger en grund, der skråner, eller om man vælger en ret plan grund. Men når drømmegrunden er fundet, så skal du placere huset, så det er optimalt i forhold til indkørselsforhold. Der skal du tænke på, hvor mange biler du skal have plads til, dine egne biler og også gæster. Og så skal du placere huset, så det ligger optimalt i forhold til verdenshjørnerne. Og der er syd selvfølgelig vigtigt. Det er det, de fleste mennesker tænker på. Men vi skal huske, at om sommeren, når vi gerne vil nyde vores terrasse i Danmark, så går solen ned i nordvest. Så det er rigtig vigtigt at få lavet en terrasse, der vender mod nordvest. Og det er også rigtig vigtigt at få tænkt sig godt om, om man vil udnytte morgensolen, og om man vil have en morgenterrasse. Og så er det vigtigt at tænke på, om den skråner, og hvordan det bliver i forhold til indkørselsforhold. Man siger typisk, at man skal bruge 5-6 meter bag sit vognly eller sin garage, hvor der kan holde biler. Det er rigtig vigtigt at tænke over, om man har lyst til at have en stor, åben have, en have. Så skal huset placeres i en ende af grunden, og så har man ligesom sådan en stor, åben, dejlig have. Og så er det vigtigt at have nogle vinduesarealer, så man kan nyde den indenfra, fordi vi er inde som en stor del af året i Danmark. En anden måde at disponere en grund er at placere huset lidt mere midt på, så man får flere kroge, så man har en nordvestterrasse, hvor man kan nyde aftensolen, og man har en østterrasse til morgensol, og man har et indkørselsområde, hvor der også kan holde gæster osv. Og så plejer jeg gerne at sige, at der skal være et eller andet område i haven, hvor man kan placere et køkkenhave, eller placere trampolinen, eller det bålsted, man altid har drømt om. Og det er egentlig sådan, at vi oftest prøver at få disponeret grunden, så der bliver lidt kroge rundt omkring, så der ikke bliver nogen døde sider. Der har været sådan en tendens til, at man lægger hus mod nord og mod øst, og så har man sydvestvendt have, og det er det. Og så har man faktisk ikke nordvestsolen på terrassen, og man har også to døde sider, hvor huset er grimt, og man ikke udnytter grunden. Så formålet er at få placeret huset på grunden, så at man får udnyttet grunden hele vejen rundt, og de muligheder, den giver, om det så er udsigt, og om det er, altså solen er selvfølgelig primært, at man får udnyttet den.